skruer tiden tilbage nu til 1972. Der var farvefjernsyn lige kommet frem, du. Og oliekrisen kom os på tværs. Og selvom vi blev EF-iseret, var der folkesang på torv og på plads. Og de unge mænd blev ikke friseret. Og der var pot og pyt og pande på gas i 1972. Der tog familien på camping til syden, sol i Opel Kadett. De glemte alt om kaffe og fjernsyn. I syden drak og åd de sig mæt. Og alting var så fremmed og spændende. Og nogen fik en skikkelig flørt. Og kvinderne havde ikke brug for mændene. Det havde man aldrig nogensinde før hørt i 1972. Fede tider. Det kunne være fedt, hvis de kom igen. Så en revolution kan vel ikke skade nogen, hvis den foregår i fred og ro og ordentlig tone. Og vi får de fede tider igen. Det var det gang, man stadig kunne lege. Loveless Delinda lokker sig på. Lige lovligt lover hun ham troskab på må og få. Men når han fortrøstet lukker profilen ned, bliver hun på chatten, da flere hun lige skal med. Det gør hun tit, når hun er over. Vi alle tændte i vores cyberbabels tårn. Det er et hit, det står nu klart. Og så man altid hen i varm, det er smart. Ikke ind og slå dig ned. Du ville slås et andet sted. Det var godt, så fik vi fred. Bag om bjergene så vi røgen, men så ikke skyggen af det store slag. Det var en solbestrålet dag. Og vi lå ned i ro og